den skinbarlige sand. Det må jeg nok sige. Nå, ja. Rigtig hjertelig velkommen her til Pjavrets Hus. Og i dag her, anden søndag i advent, har jeg igen fået besøg af selveste julemanden. Ja, det har du lige. Ja, det er jo klassisk, du siger det. Ja, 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 det hører så jo julen til. Men det er vel fordi, du altid er i godt humør? Ja, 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 det er der. Og især når det er blevet koldt. Nå ja, det er det. Så får du også varmen. Hør, anden søndag i advent, der har jeg tænkt på, om vi skal tænde det andet lys her. Ja. Og jeg har, ligesom sidst, et lille digt. Nej, altså. Jo. Det vil jeg gerne høre. Vil I høre med? Ja. Fint, sådan. Det andet lys så skinner i vinternatten ud. Der kimer klare klokker med glædens jule ud. Nej, hvor var det smukt, Pjavre. Tak. Ja, det er jeg også. I det hele taget er julen jo meget smukt. Ja, det er jo hjerternes fest. Ja. Hjerternes fest, og vi tænder lyset her. Skal vi se. Ja, det går. Så puster vi, og ved hvad, glædelig advent.